Hej, velkommen til Det Kreative Hjørne. Jeg hedder Pia, og det her skal handle om diamond painting. Hvis du har fulgt med lidt på min kanal, så plejer jeg at filme fra nogle andre omgivelser. Men nu har jeg fået et nyt rum, jeg kan være i, som jeg ikke skal stå dutte i, men hvor jeg skal lave så meget andet. Og det her kan være en af tingene, netop at lave mine afslutningsvideoer, og måske også på sigt mine opstartsvideoer. Det er et sted, hvor jeg kommer til at kan have noget lager, eller det siger opbevaring, men også hvor jeg kan lave nogle af de her ting, jeg laver, som sådan omkring, de ting lige omkring diamond paintingen. Det kan være der, hvor jeg måske begynder at sidde med og sætte labels på, når jeg opstarter, eller hælde reststen op, når jeg afslutter. Så jeg egentlig måske mere centraliserer, eller holder mig sådan mere kun inde med ved mit hævesænkebord eller inde i skovbordet. Jamen det er der, jeg kommer til at have min, der når jeg er aktiv, kan man sige, med mit selve diamond painting og sidder dutte. Og det her, det kommer til at være alt det andet. Og alt det andet kommer også fordi, at det kan godt være, at jeg på et tidspunkt måske også vil vise, hvad jeg laver, når jeg laver akrylmaling eller akvarelmaling eller noget andet af det kreative, som jeg jo også gør i gang imellem. Så rummet her lyder en lille smule ekoagtigt. Det er fordi, jeg er ikke helt færdig med det. Og det er et rum, som jeg skal dele med min meget kreative bonussøn. Og indtil vi sådan helt er kommet til rette herinde, så kan der godt være lidt eko på. Der kommer forhåbentlig også noget bedre belysning på sådan noget herinde, men jeg kunne alligevel ikke lade helt være, fordi jeg herinde har fået et lidt længere bord, så jeg både kan have min længere lærer og sådan noget, men også synes jeg sådan umiddelbart måske også står lidt bedre end inde på spisebordet. Der er helt klart bedre lys end på spisebordet, men nu er det dagslys, så det kan måske også have sin fordel. Nå, men som nu skal jeg jo ikke stå og snakke, men som I kan se, så er jeg blevet færdig med min arktiske ulve her, og jeg synes, det er et sindssygt flot billede. Og det kan godt være, at det virker lidt langt væk for jer måske, og det var fordi, jeg godt ville have, at I skulle se så meget af det som helheden. Og hvis jeg løfter det en lille smule, kan man måske se det der bling-bling, der kosser. Også jeg kan gøre noget andet, skal jeg bare se her, og lige tilgive mig, at det bliver lidt rystet det her billede her. Sådan der. Fordi, så kan jeg gøre sådan her. Og så kan I måske meget bedre få en fornemmelse af billedet. Og de der sindssygt flotte skygger, der ligger i det, synes jeg. Det er blevet meget, meget flottere, end jeg havde regnet med. Der er sindssygt mange detaljer i skyggerne, som jeg egentlig rigtig havde set eller lagt mærke til, da jeg valgte originalen, kan man sige, eller valgte inde på nettet. Så det er jo bare helt vildt flot. Jeg er så glad for det. Og det kommer ud at hænge, og det kan jeg faktisk godt lige vise. Nu tager jeg lige med jer med her. Fordi det skal selvfølgelig hænge sammen med den her indianerpige og ulven. Og så skal det hænge herovre, hvor jeg har min anden drømmefanger med en ulv hængende. Det er et 70x70 billede. Det skal så hænge på den her væg. Det tror jeg kommer til at blive et sindssygt godt billede til. Og når nu jeg så lige tager jer med retur her, så kan jeg jo lige vise, hvorfor det er, det runger lidt herinde. Og det er simpelthen fordi, der står så mange møbler, står der heller ikke herinde. Vi er kun lige ved at komme på plads. Det der nede i den ende her, nede for enden her, det er min bonussøn. Det er der, hvor han skal have sine ting at holde til. Og han skal sidde herover med hans kreative ting. Og så er det klart, at vi skal have noget andet lys og sådan noget herinde. Jeg kommer til at have hernede i hjørnet, hvor hunden lige har fået placeret en hundeseng. Der kommer jeg til at også have noget stativ og noget, som jeg kan opbevare mine billeder på. Både måske dem, som er blevet lavet, men i særdeleshed alle de lærere, jeg ikke har lavet endnu. Og det kan også godt være, at der kommer noget mere skabreol-agtigt noget her. Men indtil videre, så er det på det, vi har at gøre med. Og jeg er kun sådan lige flyttet ind. Så får jeg alligevel lige set det. Jeg vil flugs vende til det her billede her. Fordi det er som det handler om. For jeg vil selvfølgelig også gerne give en feedback på det.
Billedet er et med rundesten, det er fra Diamond Art Club. Det er 51x71, der er 42 farver i, og der er to af dem, der er ABS-D. Når man får de her billeder, så ser det faktisk... Fik, for det her er jo nogle af mine første billeder. Så dengang der fik jeg... Så det faktisk sådan her. Altså det her er faktisk en klistermærke til en stikker. Og den har jeg taget en kopi af, fordi når jeg har taget de der stickers til bøtterne, så forsvinder hele den der part der. Så for at jeg ligesom kan se, hvis der sker et eller andet, både DMC-nummeret, men også hvad var for et symbol, fordi på billedet, der er det jo symbolerne, det handler om, så har jeg valgt at gøre det bag mig, så det blev kopieret. Så kommer det her ned i, og jeg skriver jo, jeg begynder at skrive. Efter jeg har fået lavet det her system her, så er jeg begyndt at skrive, hvornår jeg starter på dem, og hvornår jeg slutter dem. Og det her, det startede jeg den 13. i anden på, og det bliver færdigt her den 1. marts. Så det er gået forholdsvis stærkt, og det vil jeg sige, det er det af to grunde. For det første så fordi, at det er, altså det er for sådan meget simpelt, ikke simpelt, men enkelt. Altså det er utroligt flot i al sin enkelhed, som jeg siger det. Der er rigtig mange områder, hvor det er en eller to farver, man sætter. Jeg har brugt lineal til det her, det har jeg kunnet. Og så har jeg gået på multiplacer sammen med linealen. Så er der altså bare nogle ting, som gør, at det går noget hurtigere. Sådan er det bare. Det synes jeg i hvert fald. Og det kan man sige, det er det jo et eller andet sted også beviset på. Og jeg bruger altså linealen, og jeg bruger multiplacerne, når jeg kan komme afsted med, eller de her lange hoveder, hvor man kan, brede hoveder, hvor man kan sætte mere end en sten på ad gangen. Jeg har denne her mappe her, og i mappen, der har jeg forrest sådan, så at her sidder de lærere, som jeg ikke har lavet. Så her om bagved, der har jeg så delt den med... Det her, det er Diamond Art Club billederne. Og de sidder faktisk næsten i den orden, jeg har lavet dem. Og så har jeg ellers de andre, der er heromme bagved, så har jeg Dreamer Designs liggende. Med det billede, som jeg har lavet for dem. Og jeg har Five Diamonds billederne liggende. Og jeg har DiamondPaint.dk, dem der, der selv trykker deres billeder. Deres billeder har jeg også liggende heromme. Sådan der. Så det er det hele, der ligger her. Så har jeg derudover, så har jeg, så, skal man kan sige, selvfølgelig nogle af de der aller første billeder, jeg har lavet, som bare delvis og sådan noget, og dem har jeg simpelthen taget med i mig. De ligger nede for sig selv i arkiv. Det jeg gør med resten, det er der jo også nogen, der spurgte til sådan jævnligt, det er, at jeg personligt gør det. Jeg har enten fotokopieret det, eller også, som der gør her med Diamond Art Club, der følger simpelthen sådan en klistermærke stikker med. Jeg har valgt bare at sætte den hele på med tape, fordi hvis nu jeg finder på et andet system, så har jeg stadigvæk det her klistermærke. Det er sådan lidt klog og skade, eller hvad det hedder. Men derudover, så sætter jeg sådan en label på med DMC-nummer, og så hælder jeg resten op i. Og de her lynlåsposer, dem har jeg altså købt på Wish, fordi jeg løb tør. Jeg troede aldrig nogensinde, skulle løbe tør for små lynlåsposer, men det gjorde jeg altså. Så jeg løb tør for dem, så jeg har købt små lynlåsposer på Wish. Og det passer mig rigtig, rigtig fint. Jeg fik købt nogle af de, ikke de allermindste, men de næstmindste. Og i hvert fald, når det kommer til Diamond Art Club, så... Ikke fordi, jeg har ikke oplevet personen, der manglede nogen, men der er også nogle farver, hvor det er meget, meget få sten, der tilbage. Det vil jeg så sige. Så, men jeg har kun oplevet, at der må nok et til videre, når det kommer til dem her. Så det er den måde, jeg gør det på, og så har jeg lægger dem simpelthen i en kasse. Sådan en kasse her. Der kan de lide. Det her er en pose fra IKEA. Kassen er fra IKEA. Det er sådan en samme selv papkasse. Og som I kan se, så er der masser af plads. Det er masser af mange flere billeder. Ellers så har jeg to kasser mere, der er tomme, som der kan være plads til billeder i. Så har jeg en kasse her, det er til med Diamond Art Club. Og så har jeg en kasse, hvor jeg, som jeg kalder de danske forhandlere.
Og så har jeg en kasse, hvor jeg har sådan diverse i. Og der ligger blandt andet Dreamer Designs i og sådan noget. Så det er den måde, jeg aktiverer det på. Jeg har faktisk haft overvejet at, hvad skal man sige, at finde et system. Lidt ligesom de her med, der er nogen, der sælger sådan nogle kasser, hvor fanebladene, hvor der på fanebladene står DMC-nummerne på, og så kan man sætte poser i med, lynlåsposer i med resten. Så det bliver sorteret efter DMC-nummerne. Men jeg kan bare mærke på mig selv, at jeg er mest tryg ved, at jeg, hvad skal man sige, kan gøre det efter billedet. Det er sådan, som jeg har det. Men jeg ved, der er rigtig mange, der sorterer deres resten efter DMC-nummer og udelukker det. Men jeg gør det altså efter billederne. Så hvis der er andre, der godt kan lide at gøre det også på den måde, så er det her en måde at gøre det på. Så det var simpelthen man kan sige, det her, det er jo afslutningsvideoen. Jeg kommer ikke til at gøre så meget mere ved det her. Sådan er det med Damanakler-billederne. Ganske kort vil jeg sige, så indtil videre. Tanken er jo, at jeg skal have købt en ramme til det her billede. Og også til det andet billede, jeg har lavet. Men indtil da, så det der kommer til at ske, det er faktisk, at jeg gør sådan her. Det er meget til, altså det er sådan meget, skal man sige, håndterbart. De her billeder fra Damanakler. Altså her sådan, jeg har ikke oplevet, at der falder sten af, for eksempel. Så jeg tør godt at løfte. Der er ikke kommet limlagt, der er ingenting kommet på det. Fordi hernede under, i denne her ende, der ligger alle de billeder, jeg har, der skal, enten skal de, venter de på, at de skal blive væk, eller så venter de på en ramme. Jeg tror faktisk, at fortæller jeg nok en halv løgnhistorie. Fordi, nej, det skal ikke gives væk. Det er mine egne alle sammen. Alle sammen. Så tre af dem er de der ideale ulvebilleder, som jeg har ville lave færdig lang tid. Det må jeg så blive færdig med. Og så lægger jeg dem bare hernede. Det kan I så lige være med til. Og så lægger jeg lagen over. Og det gør jeg simpelthen for, at det ikke skal falde med. Det er den eneste grund. Fordi det ligger så tæt, eller står så tæt på vinduet, det her bord her. Det er et gammelt folde af, hvad hedder det? Klapbord. Som er så langt her. Så det er helt fantastisk. Jeg har jo haft brugt noget andet til at lægge det på, men det her, det passer mig rigtig godt, og det gør, at jeg, hvad skal man sige, for en periode i hvert fald, bare kan lige få ro på det. Og så skal vi nok finde ud af, at jeg får både et andet arkivsystem til de der lærere og det der. Men lige for nu, så generer det ikke nogen. Jeg har haft det lidt et sted, hvor det sådan har været lidt i vejen. Når jeg har haft gæster eller sådan noget, så har det været lidt i vejen. Så det passer mig rigtig godt, at jeg med det her, på den her måde her, der kommer jeg til at have et system, hvor jeg kan være herinde i hvert fald med det. Så det var det for mig for den her gang. Indtil vi ses igen, så pas godt på jer selv og på hinanden. Tak fordi I kiggede med. Ha' det godt. Hej hej.